Hej. Hallo. Så er vi på vej hjem i, Vi sidder i bussen. i bussen, ja. Bussen 111. Til Rukø. Øj. Det bliver godt at komme hjem igen. Efter sådan en lang tur. Godt nok træt. Vi har været i gang siden klokken 11, hedder det. Men det har været hyggeligt. Du har fået lavet hår. Jeg har fået hår. Og vi har været i IKEA. Rigtig flot hår. Og vi er blevet brændt af. Ja. Så vi har prøvet det hele. Kørt bus, tog. Ja. Det er ikke så blevet. Det sker så tit på langt. Nej. Nå, men ja. Ja, jeg synes, det har været sjovt. Ja. Vi har oplevet en masse sjove ting. Og... Nej, der skal jeg svømme. Ej, så fik vi det med os. Vi fik et stritter. De har stoppet nogen, det er også ikke så Ja, godt. nej. Nej. Nu tror jeg sgu ikke, vi oplever en masse spænding i dag, altså. Nej, nu er vi snart hjemme. Eller, der går lige noget tid. Men vi kommer hjem i dag. Vi var lidt bange for, at vi overhovedet ikke kom tilbage igen. Og vi er levende stadigvæk. Så vi har bestået. Ja. Det har vi. Og vi har ikke brugt ret mange. 66 kroner bare på busser ind i Odense. Men ja, Ja. det var det. Ja. Vi ses næste gang, når vi Når skal vi ud på tager endnu en udflugt. oplevelse. Det skal nok blive godt. Det er vel det. Henrik Larsen, Emilie Bønlykke, rapporterer Nej. fra... Emilie Larsen. Sæk. Du sagde Emilie Larsen, Henrik Bønlykke. Slutrapporterer Svendborg. Hej hej. Hej.